så meget, som man ikke forstår. Hvorfor går alle voksne rundt og ser ud, som om alting går ondt? Når jeg bliver stor, så skal jeg have det sjovt, og jeg ved, hvem jeg skal spørge om lov. Det er en bus, der aldrig siger nej. Han hedder Krumme, og det er mig. Når man er skolen og familien og vennerne og en lille smule kærlighed. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil, og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Det er ikke så svært, når man først får det lært. Man skal gøre, hvad man vil, og så tælle til 10, og så får man alt det, man kan lide. Stort tillykke med fødselsdagen, Nora.